Ja, weißt du, was ich mache? Ja, nein, ich bin gerade geflogen. Shit, man.
Nej. For helvede. Nej. Nej. Nå. Hvor er skruetrækkeren? Så skal jeg lige sådan. Det er meget godt at have delene til, hvis vi skal bygge den ind i noget andet, ikke? Mm. Det var godt, at vi lige tabte det, Aarhus.